Det er en stor dag. Det har I set på titlen. I har set det på titlen. Det er en stor dag. Det er som altid Food Champs Worlds, men der er jo et lille twist. Vi er ligesom alle andre på den her jord, så har jeg selvfølgelig været inde og lave den der mid-prime icon player pick, man nu kan lave. Og der skal vi altså om i den her video, og det bliver spændende, og jeg glæder mig utrolig meget til det. Først og fremmest vil jeg lige sige tak for forleden dags respons på min draft video, jeg selvfølgelig lagde op. Hvis I ikke har set den endnu, gå ind og se den, fordi jeg gjorde faktisk meget ud af den for en gang skyld, og jeg savner lidt at gøre meget ud af mine videoer, hvis man kan sige det. Det må meget gerne, hvis I kan se den, gå ind og give den et kig, fordi der var faktisk mange, der skrev søde kommentarer med, at de synes, det var sjovt, og det var god, og så videre, så videre, så I må meget gerne gå ind og se den. Anyways, vi skal selvfølgelig ind til det, men vi starter lige ud med at vise, hvad jeg fik i Food Champs, fordi jeg er professionel FIFA-spiller, jeg sluttede 24 den her VL, og det gjorde jeg den simple grund af, at jeg ser det ikke worth it så meget længere at få 23 wins eller 25 wins i Elite 3 eller Elite 2. Samtidig med det, så i sidste uge, der havde jeg fødselsdag, og fredag der holdt jeg noget fødselsdag med min familie, og lørdag holdt jeg noget fødselsdag med nogle venner, nogle få venner, som var coronatestet heldigvis, så det behøver vi ikke at snakke mere om. Der er styr på det hele, og jeg blev testet siden, og jeg er stadig negativ, så we move. Anyways, 24, det er selvfølgelig ikke som sådan godkendt, men jeg havde en travl weekend. Jeg havde 20 kampe, jeg skulle spille søndag, mindes jeg. Så det blev rimelig presset, og til sidst, der kunne jeg simpelthen ikke holde ud længere. Så jeg stoppede bare før tid. For 50k, for 200k packs, 2 player picks kun. Det var lidt nedtur. Og 2 kvalifikationspoint selvfølgelig. Jeg optager faktisk der på en fredag, så den rører nok ud først på en lørdag, regner med. Jeg skal beklage for ventetiden. Det er mig, der har været lidt for doven her, kan jeg godt se. Og så var det også fordi, jeg brugte hele torsdagen på at lave den der prime mellem icon player pick. Jeg laver aldrig SBC's normalt, så jeg er pivringen, når det lige gælder det. Og hvis I er nye på kanalen, så husk selvfølgelig at subscribe. Jeg vil sætte kæmpe pris på det. De fleste har allerede opdaget det. Vi har rundt i 30.000 subscribers. Det er så fucking fedt. Og tak for det. Det har jeg sagt før her i tiden. Tusind tak for det. Men ja, subscribe hvis I er nye. Hvis I nyder content, og hvis I gerne vil se mere, så handler det om subscribing. Team of the week skal vi selvfølgelig kigge på, fordi vi skal ind til player pick, som noget af det første, og det er faktisk et decent nok team of the week, som sådan. Der er en De Jong her, som ser meget god ud faktisk. Jeg tror også, han går for en god shot, det gør han også. Der er en Lewandowski. Vi behøver faktisk ikke kigge så meget på prisen, fordi jeg har jo min informpakker, som jeg plejer, så det behøver vi ikke kigge så meget på. Så er der Bale, som også er begyndt at være varm på Tottenham. Så er der Nicolas Pepe, som jeg selvfølgelig ikke vil klage over at få, selvom jeg ikke kommer til at bruge ham med to stjerner weak foot. Men det er tanken, der tæller, hvis vi fik ham. Og så er der også Oblak ned i målet. Den tror jeg altså også kunne være meget spicy at få i player picks. Ellers så er der ikke sådan super meget andet, men nogle gode hister her. Ruben Dias også selvfølgelig at komme op i 70 pace, så det ser heller ikke dumt ud som sådan. Så en Lewandowski, De Jong, Bale, Pepe, Ruben Dias, Oblak. Det er nok nogen af det, vi sigter efter, når det gælder player pick. Og ja, vi kommer altså til at åbne de to Food Champs player picks, og bagefter, så jeg gider altså ikke spille tid mere, så vil jeg have åbnet den her lækre base. Så vi åbner pakker bagefter det. Så det bliver sådan noget midt i videoen, og det bliver lidt spicy. Første player pick. Lad os se, hvad vi kan få. Kan vi få noget godt? Og vi får ikke noget godt overhovedet. Vi tager 81 rated fra Rumænien her. Nummer 2 player pick. Jeg er som sagt vant til, at jeg har været 3, hvor godt man normalt mennesker. Eller har man 4 med Elite 1 også? Jeg ved det faktisk ikke. Jeg er ikke sikker. Lad os springe ind til nummer 2. Se om vi kan få noget godt. Come on, yeah. Giv mig noget godt, og vi får 84 rated Gutens, som faktisk også, ja. Ja, Gusen. Ja, ham tager vi. Er han ung, eller hvad? Han er 94. Ja, okay. Færdig. Jeg begynder ja, fodbold eller i... Hvis I ser med, hvis I følger med, så følger I med. Nå! Nu er det altså nu, hvor stemningen den stiger. Altså, det gør den. Jeg har jo solgt min Kaká, for at jeg kunne lave den her. Jeg har solgt 1,6 million hver spiller, for at jeg kunne lave det her player pick her. Og ja, hvis jeg ikke får det her, så tror jeg, hvor mange coins har jeg liggende sådan lige nu, kan man sådan, jeg gemmer lige det her i klubben, afslutter for del senere. Jeg har 600k liggende, og hvis jeg ikke får noget her, jeg kan bruge til noget som sådan på holdet, så bliver mit hold bare dårligere, og I kender mit hold, det er ikke fremragende overhovedet. Men lad os nu bare springe ud, jeg kan ikke sige noget, jeg har set så meget crap på Twitter med folk, der er så fucking heldig, altså det er helt vildt. Den er nu vær mig. Jeg plejer at være god til player picks, det ved I også derude. Men jeg kan heller ikke se forventninger for højt, fordi jeg har set så meget lort. Jeg lukker øjnene, ved du hvad? Jeg lukker øjnene, og så lader jeg kigge først. Det bliver... Huha. Lad os springe over, jeg gider ikke spille mere tid. Vi trykker. 3, 2, 1. Jeg har trykket. Oh my god. Det kan være win, eller det kan være lose. Det kan være, der er noget sindssygt på skærmen, og det kan være, der er noget... rigtig dårligt på skærmen. Vi kigger om 3. Fuck. Jeg er nervøs. 2. 1. Okay. Nej, Maldini, det er et dub. Det tager vi gerne. Maldini er et dub. Ved du hvad? Det har været worth it. Det har faktisk været worth it. Vi tager det. Maldini på holdet. Det er en kæmpe upgrade. Og jeg kunne have fået
så meget mere værd. Jeg ved godt, man tænker, Ani, Hullet, Zidane, alle dem der, ikke? Men at jeg bare har fået en spiller, som jeg med garanti kan opgradere mit hold med. Ikke en Sarri, fremragende spiller, ikke lige ham, nej. At jeg har fået Maldini her, det er et dub. Det er jeg ligeglad med. Jeg var så bange for, at jeg fik en icon, jeg slet ikke kunne bruge til noget. Maldini kan jeg klar bruge. Så spørgsmålet lige, hvor han skal ryge ind, fordi som I kan se her, så har jeg jo faktisk også fået Rashford i en 86 plus player pick, som jeg fik på stream, mennesker. Så det er lige, hvordan man får til... Skal man virkelig prøve at skifte Varane og Mendy ud? Det tror jeg faktisk, vi prøver, fordi Gomes har det sådan... Når han har rød player pick, I ved, så har jeg det sådan bedst... Har jeg ham her låst? Det har jeg. What? Det er jo lige før, han skal bruges, og så man sådan... Jamen, jeg ved det ikke. Jeg tænker, det bliver i den her side, Maldini han rører over i, og så... Jeg ved sgu ikke, hvad vi gør. Men det er dub. Altså, jeg tager det. Det er fremragende. Det er lækkert. Det er en lettelse. Det er en kæmpe lettelse. Men ellers ved jeg ikke sådan, hvad jeg vil sige mere til holdet lige for nu. Jeg er sådan stadig meget i tvivl om, hvad der kommer til at ske i hister her. Den, jeg mangler lige nu, er jo så en højre center midt, som jeg havde Kaká på. Og der kan jeg jo så sælge for eksempel Varane, og så bruge de 600k, der ligger deroppe til at... Så hvis I har nogle idéer med en what if, eller sådan noget, jeg ved ikke lige, hvad det koster, men hvis I har nogle idéer til, hvordan jeg kan få det her til at hænge sammen, og så få en ny spiller ind til cirka... Ja, jeg ved ikke, hvad Varane går for. Varane, han går for, okay, 80k-ish, så hvad, 600k plus det, vi kommer til at få i rewards lige om lidt. Hvis I kan finde en god idé til det her hold, der må gerne komme nogle ændringer. Skriv noget i kommentarfeltet, og så skal vi selvfølgelig nok tage det op til næste gang. Nå, nu har vi også trukket langt ud, det er klart. Når det var så en stor pakke, så vil jeg da gerne trække den langt ud. Og vi har ikke super mange pakker at gøre op med, fordi de er over, de er sgu lidt ligegyldige. Så vi tager en mega pakke med sjældne kort. Oh my god, okay, jeg ved ikke om min reaktion var god, jeg ved det ikke. Jeg tror bare, jeg var så, altså jeg var ikke klar på at blive sådan mega excited, fordi jeg bare var så, jeg var så lettet over, at det faktisk bare var en... Ja, altså en, hvad kalder man det? Hvad fanden er det, jeg siger? At det rent faktisk var en icon, jeg kunne bruge til noget. Det var ikke sådan en Ani, for eksempel, hvor man sådan tænker, okay, det er fuldstændig game changer det her. Men Maldini er jo også sindssygt god nede i forsvar, og vi får også Havertz her. Han går faktisk for 20k eller sådan noget. Men lad mig høre noget i kommentarfeltet, sådan 1-10, hvad vil I sige i forhold til en Maldini? Hvad havde I gjort med det? Jeg er i hvert fald ganske, ganske tilfreds. Mega pakke, let's go. Lad os se, og det var endda hans prime, var det ikke? Jo, jeg mindste det. Nej, det er hans midterkort, nevermind, ikke noget. Men det er stadig godt, så det gør mig egentlig ikke så meget her. Vi får back-to-back board. Lad os se, Italien, det er flag, det er vi glade for. Vi er glade for centerbacksene. Vi er glade for Bonucci, han går da også for en 15k, 20k-ish også, tror jeg. Det tager vi selvfølgelig gennem alle klubben. Kvik sælger resten, og så har vi bare de 200k packs tilbage. De andre, de er sgu lidt wack, jeg gider ikke spille jeres tid på dem. Så vi åbner sidste 200k packs, og så har vi haft en rigtig, rigtig god reward-video med den Maldini der. Det er en game. Og vi får walkout, og det er Champions League-kort. Men vi kan måske ikke forvente så meget, så ej. Det er Navas. Det er Navas. Ja, okay. Ja. Altså, 87 rated. Det er okay. Lucas Leiva, Pope. Selvfølgelig. My man, Pope. Og vi er... Jeg tror faktisk, han går for en del, når jeg tænker over Navas. Jeg tror, han går for en 50k, eller sådan noget, hvad jeg lige mindes. Så det er faktisk et okay dub, også i den her pakke. Det flyver over med dubs. Lad os håbe, det også gør det i den kommende VL, jo. Det vil være meget lækkert. Men ja, lad os nu se. Nu kommer jeg med en gulet her, så jeg kommer som underdoggen. Og vi slutter af med en walkout i den her reward video. Det er faktisk en god reward video. Er det Tyskland? Og det er centerback, og det er simpelthen Matt Hummels, mine damer og herrer. Men vi får to walkouts i de 200k packs, vi havde. Det er rimelig godt. Vi plejer aldrig at få walkouts nærmest. Så det er rimelig godt. Og så fik vi Maldini. Altså, jeg kan ikke sige det. Vi fik selvfølgelig gode player picks, men det er hvad det er. Fuck nu der. Og vi får en Signe også her. Og vi får Haaland også. Jeg ved ikke, Haaland går måske også bare lige for en chat. Det gør han da. Altså, god pakke igen. Jeg kan ikke klage. Marquinhos er der selvfølgelig også. Jeg ved ikke, hvorfor jeg ikke lægger mærke til ham. Jeg slår selvom bare selv er det lige. Jeg er happy. Jeg er rigtig, rigtig glad for den her Robby. Jeg er rigtig, rigtig glad for, at jeg gjorde det i går. Det var worth it, I guess. Nej, men prøv lige at vente. Det kommer faktisk også an på, hvad han sådan går for. Maldini 92, han går for 2,1. Se, så det har jo, altså lige meget været, har det jo faktisk været et dumt. Jeg har sparet hvad, 1,3 på ham. 1,3 mil. Det er mange coins. Tak fordi I gav os derude. Kæmpe fløjt selvfølgelig. Jeg håber også, I har fået noget godt i jeres icon packs. Ellers så skriv ned i kommentarfeltet, hvad I har fået. Det kunne da være mega spændende at vide. Ellers så er der ikke så meget at sige. God weekend til jer derude. Jeg håber, I har en god weekend. Nu bliver den lagt ud på en lørdag. Smid like, hvis du lige videoen. Subscribe selvfølgelig også, hvis du er ny. Kæmpe pris. Vil jeg sætte kæmpe pris på, som altid selvfølgelig. Nu skal jeg runde den her video af. Tak fordi I gav os med. Vi ses i næste video. Hej.